Farfar siger, at Harald har været meget derinde. Og påskeharald har været her. Delia, husk dit tøj. Og så tager du din pause. Jeg kigger vist bare altid godt efter. Nej, der er ikke noget heroppe. Blomst, hvad vil du her? Bondeblomst fra landsbyhave, uden duft og pragt og skær. Hvem er du? Velkommen gave. Hvem mon tænker du har lyst? Dig at trykke til bryst. Mener du en fugl tør våge? Sang om dig i Danmarks skove. Påskeblomst, men er det sandt? Har vi noget at betyde? Er vor prædiken ej tand? Kan de døde graven bryde? Stod han op som klart af gule lagen, livet frem med påskedagen. Kan de døde ej opstå? Intet har vi at betyde. Visne